Hej Bettina, tusind tak for din mail og dine spørgsmål, og dem vil jeg forsøge at besvare så godt som jeg overhovedet kan her. Godt. Første spørgsmål. Du skriver, at du er gift og har 2 børn. Hvordan har det været for dine børn at vokse op med en kendt far, og ligeledes for din kone? Altså det med at være kendt, tror jeg ikke har påvirket så meget. Altså min kone har været lidt irriteret en gang imellem. Altså hvis vi har siddet på en restaurant, og lige pludselig kommer der en fremmed hen og begynder at spørge, om jeg ikke vil investere i et eller andet. Eller, altså jeg bliver med jævne mellemrum antastet på gaden, og folk skal lige have et kram eller et eller andet den stil, der siger tusind tak for en eller anden video, jeg lavede, som de var glade for, eller for de næve, som de bruger, eller hvad ved jeg. Og det er jo sådan noget, de oplever, både mine børn og min kone, ikke? Og min kone slapper af over for det i dag. Altså, hun var mere irriteret før i tiden, men altså, det sker jo ikke vildt tit. Og ja, så har der været med mine børn i, du ved, sådan i skolen, ikke? At så er der sådan noget med, så har de andre børn fundet artikler, for eksempel på nettet, hvor, din far er millionær, og bla bla bla, og sådan noget, men det har ikke rigtig været noget særligt. Altså, vi er jo rimelig afslappede mennesker, og flasher ikke noget, kan man sige. Altså, så jeg tror ikke lige den del har været så hård en belastning som sådan. 2. Hvordan vil dine børn beskrive dig? Ja, det er jo altid en hård en. Hvordan vil mine børn beskrive mig? Jeg tror, de vil beskrive mig som en sød og rar far, men som ofte er lidt fraværende og arbejder rigtig meget. Men de ved, at jeg elsker dem. Det fortæller jeg dem flere gange om dagen, og de ved, at jeg holder utrolig meget af dem. Og de ved, at de altid kan stole på, at jeg bakker dem op. Og de ved, at jeg stoler på, at at de gør det godt, og de ved, at jeg er der for dem. Altså, jeg kører dem til alle deres forskellige, det er primært mig, der kører dem til deres forskellige forlystelser. Og så tror jeg også på et eller andet tidspunkt, de vil anerkende, at jeg aldrig nogensinde har misset noget som helst, som de har lavet. Altså, jeg har aldrig nogensinde misset en skolekomedie, eller en optræden, eller noget som helst andet. Det har altid været min første prioritet, og der er jeg basalt set sat verden i stå, næsten uanset hvad jeg har lavet. Så jeg tror, det vil være blandet. Jeg tror, de vil synes, at jeg har været en god far, men jeg tror også, at de vil være lidt kede af, at jeg har kigget for meget på min telefon, må jeg erkende. 3. Hvordan ser en typisk hverdag ud hos jer? Jamen altså, den starter med, at min kone står op klokken lidt i 5. Hun er politibetjent, og hun kører 5:15, så hun kører før, hvad nogen af os andre vågner overhovedet. Og så er hun ude af døren. Og så vågner jeg klokken lidt over 6. Går ned og tjekker min mail, og går ned og træner 20 minutter. Og så vækker jeg min datter sådan 6:15, og så går jeg i gang med at lave morgenmad til dem, og klokken 7, der vækker jeg min søn, og så spiser vi morgenmad, og sidder og hygger lidt sådan et kvarters tid. Og så går jeg i bad, mens ungerne de tager tøj på, og tjekker deres telefoner, og kører rundt på deres sækbord, og laver alle mulige andre ting. Så jeg går i bad og tager tøj på, og så videre, og klokken 7:35, for at være helt præcist, fordi der vil de gerne afsted nemlig. Så kører jeg dem i skole i vores bil. Der er 5 kilometer til skolen, og jeg ender ikke rigtig at sende dem afsted på cykel. De er jo opvokset i Florida, hvor man kan ikke cykle i Florida. Altså det er i hvert fald svært. Der er utrolig varmt og meget farligt. Der er ingen cykelstier, så de er bagud på cyklingen. Så jeg tør sgu ikke rigtig lade dem køre som sådan derude, de er jo 9 og 12, så de kan sagtens køre på cykel, men faren er pyldet. Så vi sætter et projekt i gang her til foråret, hvor der skal de altså selv cykle, og det kan de altså også godt. Det er bare mere mig, der er en tøsedreng, og mine børn, der er blevet lidt forventet. Så kører vi i skole, der er de så de er i skole lidt i 8, og så kører jeg hjem igen. Der kom lige en håndværker på besøg, så jeg skulle lige ordne det. Det beklager jeg. Men så kører jeg hjem der omkring lidt over 8, og så går jeg tur med hunden i en 30-40 minutter. Har sådan en stor Grand Danois. Og så kører jeg på arbejde, og det er jeg klokken 9:30 eller sådan noget lignende. 9:15, 9:30. Og så arbejder jeg til klokken 4:30. Og min kone er hjemme ved omkring 4-tiden, når hun henter børnene, og hvis de ikke selv har taget bussen hjem og så videre. Og så er jeg hjemme omkring ved 5:15, og så laver vi mad og hygger og ser lidt fjernsyn og spiser, og så går min søn i seng ved 8-tiden, og min datter ved 9-tiden, og så sidder vi, min kone og jeg, og ser en serie eller
et eller andet. Og så går vi i seng der kl. 10:30. Så det var rimelig detaljeret. Sådan en dag for os. 4. Jeg boede 3,5 år i Florida, mens børnene var små. Hvad fik jeg til at flytte først til USA siden hjem igen? Min kone og jeg har altid drømt om at bo i USA. Og jeg har faktisk stadigvæk et firma, som har en afdeling i Boca Raton i Florida. Og det gjorde, at jeg udstationerede mig selv, fordi det kunne jeg. Og der boede vi så i 3,5 år og havde en fantastisk tid, hvor ungerne gik i international skole. De begge to flydende på amerikanske dag, og vi oplevede sindssygt mange ting. Det er noget af det bedste, der er sket i vores liv. Vi fik nogle fantastiske, både amerikanske og danske venner, som stadigvæk er nogle af vores bedste venner i dag. Så det er helt vidunderligt. Hvorfor tog vi hjem? Jamen det var aftalt fra starten. Min kone havde fået orlov fra politiet, og hun elsker sit arbejde, så det var helt naturligt for os at tage hjem igen, inden hendes orlov udløb. Og jeg har jo også mine forretninger i Danmark, så det passede jo sådan set helt fint. Og vi kunne sådan set godt finde på at tage afsted igen på et eller andet tidspunkt, men altså nu tager vi lige nogle år i Danmark. Vi kom hjem i, hvad var det, 11 eller noget af den stil, så vi var hjemme i 4 år nu eller sådan noget, så det er godt, vi skal afsted igen. Hvem ved? 5. Du har gang i mange projekter. Hvordan har det været, og er det nu at være selvstændig med alt arbejde, som det medfører, samtidig med at du har børn? Har du måttet gå på kompromis med noget? Jamen altså, kompromis, det er hele livet er jo kompromis. Altså hver gang man laver et valg, så er det jo også et fravalg. Det er jo rimelig simpelt. Og det er klart, når man arbejder så meget, som jeg har gjort, jeg arbejder ikke sindssygt meget mere, jamen så har man jo ikke tid til alting. Så det største fravalg, jeg vil egentlig have lavet, det er venner. Jeg synes egentlig ikke, jeg har fravalgt familien så meget. Altså min kone har nok en anden holdning til det, men jeg har forsøgt at balancere tingene på en fornuftig måde. Det kunne jeg ikke finde ud af før i tiden, men efter børn er blevet lidt større, så er jeg blevet bedre til at prioritere familien, synes jeg. Og vi tager nogle rigtig lange og gode ferier, og jeg synes også, jeg slapper rimelig godt af i weekenden og så videre. Men det er klart, altså, jeg har nogle frustrerede, der er nogle gange, hvor jeg simpelthen bare føler, at jeg ikke slår til, altså hvor jeg føler, at jeg svigter familien og svigter arbejdet, og det kan være utrolig frustrerende, altså hvor jeg synes, det er svært det der med, at jeg skal stå op klokken lidt over 6 og nå at træne, nå at gå med hunden, nå at være noget for børnene, nå at køre dem afsted, og så over på arbejdet, og så ofte så min kone aftenvagt, så kommer jeg hjem, så skal jeg også lave mad, og måske sætte en maskine tøj over, det gør jeg ikke så ofte, skal jeg være ærlig til indrømme, men stadigvæk, der er en masse huslige ting, jeg skal lave madpakker, jeg skal sørge for, at børnene kommer i seng og læse godnathistorier, og hvad ved jeg, ikke? Og så når det huset er roligt, ikke? Jamen, så kan jeg så arbejde videre, ikke? Og så føler jeg nogle gange, at så har jeg jo været i gang, altså fra klokken lidt over 6, ikke? Til klokken måske 10, før jeg egentlig kan sætte mig ned og have bare 5 minutters mig-tid, og det synes jeg godt kan være hårdt en gang imellem, men altså, jeg synes, jeg er blevet bedre til at få det til at glide, men der er nogle gange, hvor jeg godt nok har haft ondt af mig selv. 6. Hvilke råd vil du give til andre, som drømmer om at blive selvstændige og samtidig har mindre børn? Jamen altså, jeg synes, det er skidesvært. Altså, det jeg gjorde med min kone, det er, at vi aftalte nogle dage, hvor jeg ikke arbejdede om aftenen, altså simpelthen, og sætte tid af til familien. Altså det bedste vi gjorde, det var at få en au pair, og vi brugte ikke au pairen, som mange andre bruger en au pair. Vi brugte ikke au pairen som børnepasser. Altså da vi havde au pair, så foregik det på den måde, at da børnene var små, at min kone igen tog afsted tidligere om morgenen. Det har hun gjort altid. Og så er jeg jo stået op med børnene og givet mad og så videre. Når så de ligesom har fået mad og tøj på, jamen så har jeg løbet en tur, hvor pæren så passer på dem, ikke? Og ryddet op efter morgenmaden og så videre. Så er jeg kommet hjem og gået i bad. Og så har jeg selv kørt dem i børnehave, vuggestue og så videre. Og min kone er så kommet hjem der ved 3:30-tiden. Og så har au pairen ryddet op og sørget for, at huset er pænt. Og så har min kone så lavet mad og så videre. Men tøjvask og alt det der er klaret af au pairen. Så har hun lavet mad, og jeg er kommet hjem, og så har aftenen kørt stille og roligt, og så er vores au pair, alt efter vi har haft både en amerikansk, og en filippinsk og en polsk. Så det var meget forskelligt. Altså amerikanerne var meget selskabelige, mens filippinerne ikke var selskabelige og sådan noget. Så det var meget forskellige oplevelser. Men det at have en ekstra hånd til de ting, altså som opvask, altså afrydning og rengøring og alle de der ting har været fantastiske. Og i dag har vores børn rigtig gode altså minder fra vores forskellige au pairer, som vi alle tre er på Facebook med, og stadigvæk har en kontakt med, og følger med i deres liv, og
Og det har været en kulturel oplevelse for vores børn og stor hjælp i vores familie, så det bedste jeg kan sige, det er at få en au pair, og så behandle den au pair rigtig godt. Det kan virkelig godt betale sig, både for deres skyld, men også for ens egen, og børnene kan se, at man er god for andre mennesker. 7. Du har et stort iværksættergen. Hvorledes formår du at formidle iværksætterglæden videre til dine børn? Jamen, altså, det tror jeg egentlig, jeg gør bedst ved at vise, hvor glad jeg er for mit arbejde. Altså, og jeg prøver ikke at prime til at blive iværksætter ved at sige, jo lidt. Altså, jeg smed på et iværksætterkursus, 4 timers iværksætterkursus for børn her, fordi jeg synes, det kunne være spændende for dem, ikke? Og så tror jeg, det bedste, jeg kan gøre, det er at styrke med det, de er gode til. Altså, min datter udviste lige pludselig talent for at synge. Og så sagde jeg, og jeg kunne mærke, at hun bare brændte for det. Jamen, altså, så købte jeg 1 time til hende, og hendes drøm var at være med i MGP, og så hjalp jeg og støttede hende så meget, jeg kunne. Altså, og det endte også med, at hun var med og stod på scenen foran 8.000 mennesker i Aalborg her i 2015. Ikke? Hun vandt det ikke, men kom der på en top 10, om man så må sige, og haft det fantastisk sjovt med det side. Og det selvfølgelig kunne det ikke lade sig gøre, hvis hun ikke havde talentet, men selvfølgelig hjælper det også helt vildt, at hun har nogle forældre, der kører hende til alt muligt, har råd til at betale 1 time, og det hele taget hjælpe hende på alle mulige lederkanter. Det er klart, det er en kæmpe styrke for hende. Og hun drømmer ikke om at blive selvstændig, men alligevel kan jeg jo mærke, ikke? Altså, nu tager hun jo ud og synger og tjener penge og alt muligt andet, altså, så det er hun jo blevet på sin vis. En søn, ja, det er jo svært at sige, hvad han skal, ikke? Altså, han kan bedst lide at spille computer, ikke? Og det skal han bare have lov til at hygge sig med, og så tvinger vi ham til at gå til noget andet, så han er gået til mountainbike, og nu går han til sejlads. Og han er skide dygtig til sejlads, og det går rigtig godt, men han vil ellers sidde og spille. Og det er lidt problematisk selvfølgelig nogle gange, men altså, jeg mener, altså vi mener herhjemme, at man skal ud og have noget frisk luft og bevæge sig og møde nogle andre i real life, og ikke kun bag en skærm. Altså, og så må vi se, hvad han ender ud med, men han er jo meget interesseret i også, hvad det er, hvordan jeg tjener penge, og hvordan jeg gør, for han kan jo godt se, at når han gerne vil have et eller andet, så kræver der nogle skejser. Og dem kan han jo se, at jeg er god til at tjene, så nu han begynder at blive mere og mere interesseret i, hvordan det foregår, men jeg synes selv, at han skal vise interessen for det, fordi vores børn skal blive det, de har lyst til, og ikke noget, som vi har lyst til. I 2015 planlagde du og mine nogle pjekkedage for skoleelever, hvor de kunne besøge en iværksætter og se, hvordan det var for at sætte det. Hvordan gik det? Jamen, det blev ikke til noget initielt. Jeg fik simpelthen for travlt, og det er selvfølgelig pisse ærgerligt. Altså, man skal sige, at historien var egentlig, at det var en drøm, jeg havde. Og så på et tidspunkt, så da et eller andet medie lavede et interview med mig, så kom jeg til at nævne, at det var en drøm, jeg havde. Og så spurgte jeg, er det ikke noget, hvornår laver du det? Så siger jeg, det ved jeg ikke, inden for et år eller 2, tror jeg. Og så blev det slået lidt stort op af det medie, og så tog alle de andre medier den der, og det var egentlig ikke noget, jeg havde sådan, planlagt skulle være lige nu. Men historien greb om så helt vildt, og det er jo nok det, du kan huske, hvad jeg tror. Så det er ikke fordi, jeg ikke vil lave det, men jeg har bare ikke overskud til det lige i øjeblikket, men en dag gør jeg det. 9. Iværksætterkurser for børn og unge. Kunne det være en fremtidig projekt? Samfundet vil rigtig gerne have flere unge iværksættere. Ja, det eksisterer jo allerede sådan set. Men jeg vil sige, jeg synes ikke selv, jeg er særlig god til børn. Så det er nok ikke noget, jeg vil lave, men jeg har prøvet at påvirke samfundet, om man så må sige, til at lave det i folkeskolerne, for jeg mener, det er det bedste tidspunkt at introducere børn for også man kan blive iværksætter. Altså i dag, så er det sådan mere, kom ud og se en brandstation, og kom ud og se en politistation, og sådan nogle ting, og det synes jeg er fint. Men jeg synes faktisk også, at det er vigtigt, at vi fortæller børn, at de også kan gøre det tingene selv, fordi det er i de tidlige år, at de kan begynde at danne sig en mening om, hvad det er, de vil. Og det er ikke fordi, jeg mener, at alle skal være iværksættere, og de skal primes til at blive det. Jeg synes også bare, at det skal være en ting, som også skal være med i den overvejelse, de gør så stille og roligt i livet, at det kunne også være, at en af alle de kasser, samfundet har, altså for mit eget vedkommende passede ikke ind i nogen kasser, og det frustrerede mig helt vildt. Havde jeg vidst, der var noget, der hed iværksætter dengang, tror jeg faktisk, jeg havde haft en bedre barndom, for at være helt ærlig. Så det synes jeg faktisk er vigtigt, at vi bruger mere energi på. Og så synes jeg måske også, at vi skal være bedre til at lære vores børn om økonomi. Hvad er et banklån? Hvad er renter? Hvad er gebyrer? Hvad er konsekvenserne? Hvad betyder det at tage et sms-lån for en selv og ens økonomi? Hvordan sparer man op? Hvad betyder, hvad er priserne i supermarkedet? Hvad får du kontra, hvor mange gram det vejer? Altså, bare fordi den ene pakke er billigere end den anden, behøver det ikke at være billigere, fordi det kan være, at den ene pakke er der mindre i, eller dårligere varer i. Og det synes jeg faktisk også, at folkeskolen har et ansvar, som de ikke løfter i øjeblikket. Og selvfølgelig har forældrene det også, og jeg tager det. Jeg er bare bange for, at der er mange, der ikke gør det. 10. Der er en del debat omkring, at børn og voksne for den sags skyld er meget online på de sociale medier, dermed ikke er så nærværende. Har I nogle regler om spillefri dage, ikke med Facebook og så videre? Hvad er din holdning til det?
Der rammer du utrolig ømt punkt hos os, vil jeg sige, fordi vores børn bruger for meget tid på det. Eller for meget, det er jo svært at sige, at vores børn bruger meget tid på det. Men jeg må også bare kende, at de er rigtig glade for det. Altså, tager min datter, jamen altså, så synes jeg egentlig, hun er god til at lave mange andre ting, så hende er jeg ikke så bekymret for det. Men min søn, der bruger for meget tid på at spille, synes jeg. Men nu er det sådan, at hans bedste venner bor ikke i byen. De bor faktisk oppe i Hornbæk, og vi kan ikke køre til Hornbæk hver dag. Så hvis han skal se sin bedste venner, den ene af dem mødte han i Florida, og de er soulmates, altså. Og det er jo, hvis jeg siger til ham, nu må du ikke spille mere, så har jeg jo basalt set frataget ham muligheden for at lege med sin bedste ven. Og det gør bare, at jeg har et blødt punkt, og det har min kone også. Altså, vi kan kigge på den og sige, så nu skal du ikke spille med, og sige, jamen Sander, min bedste ven, er lige kommet på. Ja, hvad fanden siger man til det? Så det er svært, men vi prøver at limitere det til en time om dagen, og jeg kan lige så godt sige med det samme. Det holder vi ikke, nogen af os overhovedet, så det er et problem med vores familie, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal løse det. 11. Hvordan slapper du af med familien? Det gør vi primært ved at se film. Det må jeg sige. Altså, det, der samler os, altså, det er at sætte os ned og se en god film og hygge os på den måde. Nogle gange tænker jeg, vi skulle spille flere spil sammen og brætspil og sådan noget lignende, men altså, det må jeg bare kende, at det får vi bare ikke rigtig gjort. Altså. Og vi bruger måske lidt for lidt tid sammen med at sidde og snakke. Det kan jeg godt nogle gange synes, vi gør, men på den anden side må jeg også erkende, at jeg gider. Altså, jeg har nogle idealer om, hvordan den perfekte familie er, og jeg lever ikke op til det selv. Og jeg så et meget befriende interview med Anders Lund Madsen på et tidspunkt, hvor han sagde, at jeg gider bare ikke at være sammen med mine børn. Og det er jo lidt groft sagt, fordi det gider jeg. Jeg tror ikke, det var det, han mente. Jeg tror også bare nogle gange, altså får man så dårlig samvittighed, når man ser reklamer og Facebook-opdateringer og alt muligt andet med, at så er de afsted med deres børn i dyrehaven og gå en lang tur, og de har gjort sådan og sådan med deres børn, ikke? Og jeg tror måske bare et eller andet sted, ikke? At man ser glemt af, hvordan andre mennesker gør, så sammenstykker man til den perfekte familie. De render rundt hånd i hånd, ikke? Og går på Luciana. Og så får man pisse dårlig samvittighed. Måske er vi ikke så anderledes end alle andre. Vi har en travl hverdag, hvor både mor og far arbejder og brænder for deres job. Og vi har nogle børn, der brænder for deres hobbies og ting og sager. Og så er der bare ikke meget tid tilbage. Og når der egentlig er tid tilbage, så er vi sgu alle sammen faktisk ret trætte i hovedet. Ungerne var i skole en hel dag, altså i skole 7-8 timer, og mor og far har været på arbejde 8-10 timer. Og vi kommer hjem, og der er blevet lavet mad og madpakker, så er vi sgu, så er vi sgu trætte. Og når det endelig er weekend, jamen så må jeg indrømme, så elsker jeg at være rundt i mine underbukser og spise sen morgenmad, og min kone er energisk, render rundt og gør rent og gør et eller andet, hun kan ikke sidde stille i 5 sekunder, men jeg gider ikke. Jeg går rundt i mine underbukser, og ungerne gider heller ikke. Vi sidder med hver vores iPad og hygger og slapper af og nyder bare, at der er ro og fred, og vi kan gøre lige det, vi har lyst til. Og det er måske ikke så meget at sidde og snakke med hinanden. Vi har måske hver vores lille liv og tilværelse, men vi nyder at være sammen. Om det er godt nok, det ved jeg sgu ikke, men det er sådan, det er. Det var ordene. Jeg håber, at du kan bruge det, og jer, der lytter, kan bruge det. Sådan er vores lille familie, og det gør, at du tænker i Jesus. Men sådan er det. Ha' det rigtig godt. Stort held og lykke med, at vi alle går og laver. Hej.